Man kan ikke blive sund uden humor. Når en menneske er positiv, når det er glade, så tager deres krop bedre imod behandlingen. Jeg har ikke noget bevis på det, men alle dem, der har været vidne til det tror på det. Så har vi der. Hvad laver I? Vi laver put. Det er spisetid. Thank you. Det er nok lige, at vi er færdige så. Det hedder thank you. Ja. Ja, det var meget kinesisk. Det hedder thank you. Jeg er Angus, og jeg er clown her på børne- og kræftafdelingen Skejby Sygehus. Jeg har gået rundt herude i 9 år. En gang om ugen i starten, og nu er det 2 gange om ugen. Det var faktisk børnebord. Ja, men så er det frokost børnebord, og jeg har lavet pizza. Nu kommer jeg hen. Jeg vil nemlig ikke med ned, så jeg synes, det er en god idé. Vil du ikke det? Hvorfor? Du skal ned og smage, hvordan det smager. Vil du ikke lige ned og smage det der pizza der? Alt er, som det er. Man er på sygehuset. Barnet er på sygehuset. Jeg er der også. Vi er sammen i det her situation.